Nykøbing Falster i Danmark er en gammel købstad og den største by på Falster. En del af byen er kendt som Latinerkvarteret, der særligt afspejler charmen i Nykøbings ældste gågade. Her finder man blandt andet en 400 år gammel bygning og den 600 år gamle klosterkirke, ved siden af hvilken byens første latinskole engang lå. Ikke langt herfra kan man se byens gule vandtårn fra 1908. Byens ældste stræder byder på en indbydende atmosfære, hvor de erhvervsdrivende bidrager til et hyggeligt miljø. Den årlige udsmykning af gaden er blevet en tradition, der tiltrækker endnu flere besøgende. I Latinerkvarteret ligger en samling af særlige butikker, gallerier, caféer og Danmarks ældste vinhandel. Klosterkirken er en gotisk kirke fra det 15. århundrede, bygget af munkesten. Kirken huser et maleri af Lukas Cranach, enkedronning Sofies omfattende anetavle og et klokkespil med 26 klokker. Kirkelige vielser finder også sted her. Royal Run er mere end blot et løb, det er en fejring af fællesskabet. I 2023 deltog dronning Mary af Danmark blandt løberne. Street art-projekterne var også en tradition i årevis. Nyd byens pulserende liv og de mange tiltag, som butiksejerne har taget initiativ til. Lad os se nærmere på de forskellige butikker og attraktioner. Først den gamle vinbutik Marius Mortensen, grundlagt i 1866, og den tilhørende specialbutik i Frisegade. Overfor ligger Heidi Bertelsens kunstgalleri, hvor 4 spændende kunstnere udstiller deres værker. Samme bygning fra 1620 er hjemsted for den hyggelige marinestuen Pop, som har eksisteret siden 1938. På den modsatte side i Store Kirkestræde finder du Gro Ing tatoveringsstudiet med sine dygtige tatovører. Alt er muligt her. Kunstgalleriet Peter Pitsch, drevet af Peter og hans kone Jette, har været etableret i det kreative kvarter i næsten 8 år.
Holmsgaard Smykker er en butik, der tilbyder eksklusive smykker af designeren Annette, kendt for sit håndværk af høj kvalitet. Schækkels skrædderforretning, den direkte nabo, lægger også stor vægt på dygtigt håndværk. Western Hair, en frisørsalon, hvor ejeren Susanne opfylder et hvert kundeønske omgivet af Western accessories. Daniels blomsterdrøm er et sandt paradis, fyldt med skønne farver og dufte. Anja Koreks skønhedsklinik har været en integreret del af bydelen i mange år og står for høj kvalitet. Specialbutikken Bandagisten tilbyder et omfattende udvalg af sko, bandager og meget mere til folk med særlige behov. Hos grønthandleren 1001 Nat fås ud over et bredt udvalg af grøntsager og frugter, eksotiske krydderier og specialiteter. Café Sniksnak byder på de lækreste drinks og delikatesser i en hyggelig atmosfære. Bare spørg Christina. Frisørhuset er endnu en yderst professionel salon drevet af Janne med charme og en masse varme til sine kunder. Kirkens Genbrug butik har et stort udvalg af forskellige pynte og hverdagsting, og der er meget at opdage. Ved siden af ligger Heles Café Viva, en sundhedsbevidst café med hjemmelavede delikatesser og helsekost. I hendes neglesalon Klinik Lupsa i Rådhusstræde har Jenny fordybet sig i kunsten at skabe unikke negledesigns. Hvis du leder efter lækker thailandsk mad, så kom forbi vores fantastiske thai-restaurant Bang Rajan. Hos Birte i Deichmann butikken finder du sko til alle fødder. Og skråt overfor ligger Fest og Sjov, butikken, som tro mod sit navn byder på masser af sjove, farverige spil og legetøj. Tak fordi du fulgte mig gennem det maleriske latinerkvarter. Det var en skøn tur. Vi ses næste gang.